begynder at blive rigtig sjovt i science, fordi det der begynder galt, det er, når tingene ikke virker, så putter man bare lidt ekstra ind og sådan sjove ting. Så på et eller andet tidspunkt, så virker det. Det passer ikke. Hvor er det temperaturen jo? Nu er der i vildt. Nu har vi en reaktion, som er præcis det samme det andet, som vi har lavet to gange før. Det eneste, vi ikke har puttet i, det er vores kalium permanganat. Og det er faktisk det, når det bliver puttet, når det blandes med vores hydroperoxid, så bliver der spaltet ild, kunne sige, der bliver frigivet ild. Og hvis vi har en flamme, og vi tilsætter ild, hvad hedder det, med ild til den, så vil vi få en stor flamme. Så nu vil vi se, om vi kan få til det. Til at slukke en brand. Det der er en reaktion, som hele tiden laver sin egen ild. Du siger, hvis du lægger et rødt viskestykke over, så vil den bare brænde igennem, fordi det er det, du plejer at gøre. Du plejer at fjerne, altså kvæle. Det kan du gøre med den her. Det vi gør, det er, vi fjerner en af de andre to ting fra brandtrækker. Og det er simpelthen varmen. Vi bruger noget, der hedder flydende nitrogen. Det er minus 106, som starter på. Hvis man bruger den, så kan man lige hurtigt på slukke sådan en lille ind her, så vi lige sætte den her over og stå lidt og dampe lidt her. Hvad er det kulsyr? Der er det kulsyr. Ja. Kulsyr er ikke lige så koldt overhovedet, men det er også det her. Ja. Nu har jeg været så heldig at få lov til at lege med Lille i dag. Så er hun okay, Mikkel, så hun er virkelig god til at lege med farver og sådan ting. Og jeg bare god til at lege med, fordi jeg er stadig lege så det tænker jeg, at vi fortsætter lidt med. Så kan jeg godt se, at nu det der er ved det der, når man går ud på fyrkeri, så er der nogen, der undrer sig over, hvorfor der er nogle ting, som selv de røde farver, de er altid det vilde fyrkeri. De lille af det blå farver er til lidt dyreføring. Og det er sådan set på grund af prisen, men det er jo også på grund af de salte, man bruger. Så nogle er dyre, nogle er billige. Og jeg har taget nogle salte med, som bliver brugt i fyrværkeri. Og så kan vi jo se, hvilken farve de giver. Jeg har taget noget med, som hedder strontium. Og det er sådan et ganske hvidt salt her. Men hvis man... Hvis man brænder det af, så bliver det rødt. Og det er også alibi. Det er derfor, man ser det på en passiv sekund. Så kan man tage kobber. Og der er faktisk en sjov historie til, fordi det er faktisk kobber af den måde, man skiller den farve kobber laver. Er det en måde, man skiller en god fyrværker fra en dårlig fyrværker? Er der en, der lever af at lave fyrværker? Fordi kobber skal gerne give blå farve. Nu ved jeg godt, at man kan sige, det både giver en blå omgang. Det giver blå der, hvor det er varme, fordi der er mest energi. Jo, det her elektronen skal eksiteres længst. Det vil sige, at den skal bruges mest. Der skal bruge mere energi på fornyder ind igen. Og det ellers er der godt. Men det, der er tilbage til fyrværker, det der er ved det, det er, at det er deres kendetegn. De vil måle på, hvor god blå farve laver de. Så vi var faktisk ind og spørge Tivolis fyrværker, fordi han laver en utrolig god blå farve. Og han sagde ikke, at han ville hellere dø, eller fortælle os opskriften på hans blå farve. Fordi det er ligesom hans hemmelighed, det er ham, der gør ham som patient. Så det fik ikke dog, så vi har bare det der. Så ved jeg godt, det er lidt svært. Det er lidt svært at se. Nå. Hvis man så kede sig en dag, og man har filet en suge i stykker, og man så tænker, at det vil jeg gerne brænde. Så får man noget lige ved hjernen. Og det er simpelthen bare hjernepulver, man kan stå her og lege. Det ser ikke så godt ud, når det bliver så meget.
Hvis vi går lidt tilbage til sådan når vi tænker kamera, så var der altid en kæmpe bunke med punkter, som sagde puff, når man tog billede. Det er Monation. Det der med Monation, det er, at det er jo rigtig kraftigt lys. Nu er vi udenfor, men jeg er stadig råd til ikke at kigge ind i det. Fordi man kan få runde, sådan nogle runde hvide ringe på øjnene, ligesom hvis man svejser uden en svejseskær. Så hvis man bare kigger på Sara, så er det ikke vildt. Bare man ikke kigger lige ned i. Jeg tæller det 3, så lader jeg 1, 2, 3. Og ikke kigge. Ikke kigge. 2, 3. Så. Det giver en... Ja, udfordring af, at vi er ude for. Så må vi hellere tage det bedste våbenbrug, vi har. Nå. Det her, jeg har taget med her, det er Cosmic Dreamer. Elver pulverfløde. Og så vil du hjælpe mig med det her? Ja. Det der er ved pulverfløde, det er, at du så aldrig får lov til at tage lidt til. Det er dejligt. Men det der er ved pulverfløde, det er det godt for brand. Det er nemlig det godt for brand. Det er også fordi, det kommer du sikkert til at lære, når du bliver svært og får historien, måske dansk. Og det er simpelthen, hvis man går tilbage til den, møller, savværk, der tror nogle gange i luften, og man vidste ikke, hvorfor. Men det er simpelthen, hvor er det der. Det er, når ting bliver så små og fine, altså partikler, så kan der komme masser af rundt om det, og når det kan det, så kan det brænde. Du siger, det er på og fod, det kan faktisk brænde, hvis man skrører det ud over en flamme, som man har det. Det plejer ligesom at være stoptegnet, fordi man bliver ved med at gøre det sådan mere og mere vidt, eller større og større, eller prøver på. Og når man så ligesom begynder at miste hånden, så ved vi godt, så skal man til at stoppe. Så har man ligesom nået et punkt, hvor man så tager sig af. Så nu bliver det for lidt for vildt der, og så går vi tilbage til nogle væsker her. Jeg vil komme lidt af det her kamerakanal. Og nu har jeg kun kommet et par få korn i, men I kan se, hvor meget det rent faktisk er farvet. Der er ikke så meget lidt mere, tror jeg. Der skal blive lidt mere i. Ja. Og det er faktisk sådan, at det her KM-permanganat, det brugte man i gamle dage som badesalt. Fordi at man synes, at det kunne da være rigtig festligt, hvis nu man fik sådan en flot lille farve. Det var så ikke så god en idé, fandt man ud af, fordi det her kaumpermanganat, det er faktisk lidt kraftfremkaldende. Men alligevel, så bruger man det stadig imod, i Tyskland i hvert fald, mod nogle hudlidelser, som spræner sig stakkes med bad, går ind og hjælpe, og så må man ligesom vurdere, hvad der er mest pinfuldt. Kraft eller psoriasis, eller andre hudsygdomme. Men man kan jo synes, at den er lidt kedelig, den her farve. Jeg kunne godt tænke mig Jeg kunne godt tænke mig at skifte den, så hælder man f.eks. noget base i, så sker der ikke noget. Så må man prøve at hælde noget sprit i. Så får vi et farveskifte. Kan I se, at den bliver grøn? Og det er faktisk fordi, at nu får jeg lidt større, men mangan. Det er sådan et overgangsmetal, og de har ofte sådan en masse orbitaler, hvor de kan opnå det, man faktisk kan med dem. Det er, at stofferne kan have forskellige farver. Og mangan mangler 7 elektroner. Og det vi er i gang med nu her, det er faktisk lige så stille at give dem nogle af de her elektroner tilbage. Og lige nu her, der har vi givet dem 1 elektron tilbage, når den er grøn. Så kan jeg hælde lidt saltsyre i,
4, der hvor man skal. Er det ikke hus trin 4? Grøn. Nej. Har det så? Trin 6. Nå, det er nok en så. Yes. Nu er vi i trin 4, den gule. Og det er faktisk et slot, der hedder Brunsten. Det er altså et, når man har lavet sådan en når man rejser op af badet, og så gik rundt lidt og tørrede, og var lysrød over det hele, så bliver man efterhånden lidt brun. Og det er fordi, at ilten lige så stille laver det op til et stabilt stof, dens husfiatrin, som man også kalder for brunsten. Og det bruger man også i filmen til at lave gammelt tøj, eller tøj, der skal se gammelt ud. Så døber man det lige, og så når det tørrer, så har det den her fine, fine brune farve. Skal den hende til metal til nu også? Det kan man ikke. Nej, nej, det kan vi ikke. Nu tænker jeg, at jeg har fået lov til at lege med. Nu skal vi lege med. Og det vi skal lege med, det er næsten det, de alle sammen sidder og drikker derude. På den servering. De sidder og drikker etanol. Vi skal lege med metanol. Ja. Vi kalder det også etanol sidste lillebror. Fordi det brænder sindssygt godt. Og det er giftigt og kraftfremkaldende, og ja, hvad det ikke er. Men til vores formål, hvor vi skal bruge til at brænde af, der er det også rigtig godt. Sådan som vi ser det, normalt så ser man jo, at det er brændfarligt, og det er giftigt, altså, så skal man ikke bare vente, og man skal ikke tage lige til en design show. Der bruger vi det som en brugsforledning, så vi, altså, vi drikker det ikke, men vi tager det ind til det, fordi det er det giftigt godt til. Så det tænker vi godt. Det vi gør, det er så, at vi fordeler det på indersiden af den her gamle vanddom. Og så tænder vi lidt til, eller vi tænder ind til dampen, der bliver dannet indeni. Det vil sige, at vi har en stor overflade, hvor der kommer damp fra, og så en lille munding. Det vil sige, at vi prøver at imitere en jetmotor fra sådan en F-16 fly, og så giver vi en farve i dag. For ligesom, at man kan se, så det så der sker lidt. Så det er det, vi gør. Det er det, vi gør. Så er noget af det her borsyre her, som vi giver bor til at blive farvet. Sammen med noget af det her fantastisk dejlige metanol. Også kendt til kraspøl. Rigt lidt, du bliver blødt, rigt meget, du dør. Meget, som ikke gør ret meget. Ja, så kan man få en gratis brænder. Du gratis brænder, du kan bare lidt hos skadestuen, og så stikker du ud, så får du rigtig spændende. Det er rigtigt. Men jeg vil ikke tage nogen chancer. Jeg ved, hvor lang tid der går, før jeg f.eks. skal med mennesker af, og det går ikke ret tid. Der går med 2 minutter til, at jeg allerede er gjort det her, så det har jeg ikke lyst til at indtage. Og så skal vi lige få det, og det betyder, at jeg skal stå her og sige lidt og danse nu, eller hvad man kalder det. Ja, det er jo fantastisk. Ja. Mangler lidt sig. Ja. Så nu har du ikke fået lov til at lave filmen, da jeg vil tage lige til det. Nu kan jeg godt komme med en lille høj ud, så hvis du har brug for at holde af, så... at der er for damper det.
selvom det er så koldt, så kan man faktisk hælde ud over sin hånd, uden at der sker noget med hånd. Den virker stadig. Og det er en effekt, man kalder for light frost effekt. Okay, vi prøver at se, om I kan se det, men som I kan se, så perler det rundt, når jeg hælder det ud på bordet. Og det er faktisk fordi, at igen, den her temperaturforskel, det laver sådan en damping, så jeg kommer faktisk ikke i kontakt med nitrogenen. Den glider bare af ovenpå. Men hvis jeg bliver ved med at hælde, så udlignes temperaturforskellen selvfølgelig, og så gør det af på et tidspunkt. Så kan vi prøve at se, hvad der sker, hvis nu at man lige glemte det der med, at man ikke skulle have fingrene ned i det. Og der er en god grund til, at jeg har taget en hand til det her formål. Yes. Så kan man nemlig gøre sådan her med sin hånd bagefter, hvis den får nok. Og hvis I ser på nogle af de her stumper, så ligner de ligner faktisk glasskår. I må gerne prøve at sende dem rundt, for den er blevet varm igen. Og det er fordi, at handsken når det, man kalder dens glaspunkt. Det vil sige, at handsken begynder at opføre sig ligesom bare det glas. Vores hånd, derimod, nu kan I mærke, at man kan godt holde på den igen, fordi at den er varmet op igen. Men vores hånd, vi har en masse vand inde i vores celler, og vand udleder sig, når det bliver koldt, så det vil eksplodere. Så i stedet for, så skal man så have amputeret sig, eller hvad man nu har kommet ud af. Men man kan bruge det her uden nitrogen til en masse sjovt. For eksempel så har vi sådan en bane med her. Og på den bane, der vil jeg sætte et keramisk materiale, som ikke er koldt. Men det her keramiske materiale har vi pakket ind i sølvpapir. Og når vi køler det her keramisk materiale til under minus 180 grader, 186 grader, så der er lige sådan en temperaturforskel på 10 grader, så bliver det super ledende. Og så kan vi faktisk have den kørende her på vores bane, hvor den svæver. Lige indtil den bliver for varm, så det vil sige, at den bliver over minus 186 grader. Og så kan vi desværre ikke gøre det mere. Nu kan jeg prøve at se en af de store her, den kan I måske bedre se. Men den svæver faktisk. Og det er simpelthen på grund af, inde i det her materiale, der er der nogle urenheder, som der altid vil være i materialet. Og de laver sådan nogle kanaler, så magneterne på den her plade, de kan via deres magnetfelter, så de kan sådan gå ind og omkapsle superleden og holde den inde i deres magnet. Og hvis man prøver at skubbe den ud af banen, så vil man faktisk kunne mærke, at man, der er en lille forskel. Og I er meget velkommen til at komme op bagefter og prøve at komme lidt tættere på og se sådan en lidt tættere på, hvis I er interesseret i det. Yeah. Ja. Det her nitrogen hernede, der gemmer der sig en lille ballon. Den her ballon. Den kan jeg puste op igen. Og det er simpelthen fordi, at luften inde i ballonen, den bliver kølet ned i den flydende nitrogen. Og så begynder luftmolekylerne ikke at fylde så meget, så det vil sige, at ballonen ser ligesom trækker sig sammen. Mens at når den kommer ud i varmere temperaturer, så vil luftmolekylerne begynde at få lidt mere energi og bevæge sig lidt hurtigere og fylde lidt mere. Og så ude ser vi det som om, at ballonen kommer ud. Man kan faktisk se det ved, hvis man hvis jeg nu lige tager noget af det her og hælder det ud over. Så vil I kunne se, at den trækker sig sammen. Der. Igen.
optaget noget med, der larmer lidt. Det har været tid. Det er vi lyst til. Det vi bruger, det er, nu har vi så taget det ud af, pakken. Men det, der faktisk står på pakken, det er, der står, det er ekstremt farligt, når det bliver rødt. Fordi det danner en hvad står der? Jeg tror, der står eksplosiv og brandfarlig gas. Så det er selvfølgelig det, vi gør. Vi blander det til vand og samler gassen i en ballon, og så tæller vi ud til. Det er meget standard for, hvad vi gør. Det er igen brugsvejledning, sikkerhedsting. Det. Og hvis han begynder at lugte dårligt, så er det ikke fordi, I skal kigge skævt til sidemanden eller sådan noget. Det er sprinkel eller vand? Det er vand. Det er bare helt almindeligt vand. Det hedder, det er kalciumkarbid. Man bruger det faktisk til at lægge over på muldvarpeskud, fordi når så regner, så laver det en gas, som lugter ufatteligt derude. Og så derfor kan man skræmme muldvarpe væk, altså ved at lægge oven på muldvarpeskud, ikke? Det siger måske lidt om, hvor dårligt det lugter. Og så nu laver vi det. Det er faktisk det gode, vi går ud for i dag, det er, at det er virkelig nær så ringe at lugte til det. Vi må bare ikke lige få det. Og vi har ikke lyst til at tage ud til den her, fordi den kommer til at eksplodere. Så det vi har opfundet et koncept, der hedder tøsepind, hvor man lige spænder den fast. Sådan der. Så kan man nemlig få sikker afstand til ned til den. Vil du til ned til den? Så nu gør vi det bare på en helt anden måde, fordi det, I kunne se, da jeg ved ikke, om I lagde mærke til det, men ude i kanten, der var en dejlig flamme. I midten, der kom en dejlig sort sky, som forsvandt, og det var sådan set, det var kul.
Men ude i kanten, grunden til, at det var anderledes ude i kanten, det var, fordi der var forholdet mellem gassen, altså acetylengassen, inde i ballonen og luft lige på den anden side. Der var god, så der kunne du godt springe. Og i midten, der var det sådan en ufuldstændig forbrænding, så der var for meget masse på. Hvis man laver en fuldstændig forbrænding ud af det der, så laver den et meget, meget højere brag, som vi ikke må tage med i dag, desværre, fordi jeg har faktisk ikke set, hvordan ruderne ville tage det i går. Men det var det, vi havde vist for i dag. Ja. Det er gået græsset også.